Vi gør det til det nulenergihus. Direktør Kim Madsen viser rundt på byggepladsen, hvor utætte etageboliger fra 1950 bliver til nulenergiboliger. Vi er isoleret, super isoleret, og gør det rigtig godt og lækkert. Indeklimamæssigt, så bliver der en meget, meget lav energiforbrug, hvis der overhovedet bliver noget. Boligforeningen renoverer ældre boliger og bygger nye boliger som nulenergiboliger. Jordvarmesang, den pumpe, den er boret 140 meter ned i jorden. Boligforeningen vedtog sidste år en ambitiøs energipolitik. Hvis vi får lavet de rigtige energirigtige boliger, så får vi automatisk også et godt indeklima. Og det er noget af det, der er vigtigt for os. Vi har haft nogle situationer, hvor der har været skimmelsvamper, så det bliver der ikke i de energirigtige boliger. Det andet er så konkurrencen. Fordi nu laver vi noget her, hvor vi siger, at vi har nogle lån til energi. De lån, det er faste lån. Havde vi nu haft energiudgiften i stedet for, så er den steget. Så det vil sige, at for hvert år, der bliver vi mere og mere konkurrencedygtige. Altså på hele huslejeudgiften, varme og husleje. Anne-Mette Tellefsen har boet i en af de gamle lejligheder. Hun er helt med på den energirigtige renovering. Det var tiltrængt, og man får jo et fremtidssikret hus. Hun er også selv klar til at gøre en indsats. Kommer sådan nogle fancy smileys-paneler op. Den styrer el og vand og varme og fugt. I BL, Danske Almene Boliger, oplever direktør Sten Madsen stor interesse for at renovere. De fleste renoveringer giver gerne energibesparelse på 30-40%, men han så gerne flere omfattende projekter som i Frederikshavn. Men skal det ske, så mener han, det er nødvendigt, at politikerne giver en hjælpende hånd. De erfaringer, man får hjem, de kan bruges generelt. Dermed kunne man også sige, hvorfor skal alt det betales af en huslejestigning i den enkelte boligforening, skulle man ikke have i virkeligheden en central pulje, hvor man kunne udnytte den åbning, der er nu, med at der bliver renoveret rigtig, rigtig mange steder. Og her vil man jo ikke spilde noget statslig støtte, fordi vi renoverer jo alligevel op til den nutidige energistandard. Der kunne man jo få noget ekstra oveni i virkeligheden ved at lave nogle systematiske innovationer og i samarbejde med nogle virksomheder for at se, om vi kan finde nogle nye perspektivrige metoder, der kan udvikles, så de også bliver totalt økonomisk rentable. Vi står her midt i lejligheden i nummer 7, som er min nye lejlighed, efter at have været genhuset i 11 måneder. Og bygningen her, som hedder Højbo, har en totalforvandling fra 30 gamle lejemål fra først i 50'erne til topmoderne boliger, hvor 30 lejemål er blevet til 24 lejemål i forskellige størrelser, og hvor jeg tror vi er 16, der er flyttet tilbage til nye lejligheder, og så resten er lejet ud, og det er helt energi top 10 renoveret.